tror jeg. Så er vi i gang. Her har vi så Mathias Kruse, der vil spise en hel hembæsten i det ene bid. Du går bare i gang, Mathias Kruse. Den skal også med. Så hele hembæsten i den. Ind med det. Kom så. Der kan være mere end det. Det var kun en halv. Vi mangler en halv mere. Der er masser af plads inde i den store måne. Kom. Jeg har ikke hele dagen. Så den kan du også godt tage i en bid nu. Ja, så lige resten. Om der er lige en lille bid tilbage. Det skal også lige med ind. Kan du sige noget? Nej. Så bare lige stik det i skrutten. Sådan. Smagte den godt? Ja. Hvad er det mit glas? Okay, det kunne jeg ikke. Ja, til fingrene og noget at drikke.